Andrup forsøger at finde Uffe Bæk der, så er der altså åben hus den anden vej. Cesar Santin med en friløber. Mathias Tauber forsøger at komme i position. Så skal den være der. Darmendøj, og så er ballet lukket i Lyngby. Darmendøj ligger bolden op i målhjørnet, scorer sit 13. sæsonmål. Så simpelt kan fodbold også spille sig effektivt og klinisk. Kan det gøres? Det er en anden, der vil noget, og så kender hinanden. Det er et supermål, det her. Ja, det er det, og Lyngbys bagerste er også fuldstændig ude af positioner. Lars Højer, fantastisk skift til Jørgen Ulbjerg, rykker bagtrækkeren, og efter 10 minutter i anden halvleg fører FC København med 2-0. Tilbage i første halvleg helt i FC Københavns tegn. Christian Lønstrup viser handlekraft. 3-0 til FC København. Og det spark kunne selv ikke en Lars Højer have sendt afsted med større kraft og præcision. Lyngby uden Anders Bjerre, Johnny Vilstrup og Henrik Larsen, og så blev parken forvandlet til en legeplads for FCK's teknikere. Michael Goldbass, René Tengstedt, elegant til Morten Nielsen, bagud til Martin Johansen, 2-0. Dagens flotteste angreb, i scene sat af Tengstedt og Morten Nielsen, afsluttet af Martin Johansen. Ind i tillægstiden i første halvleg. Nu stod det 1-0, og ganske kort tid efter, bang, Posbæk, 2-0. Og så var Lyngby altså sendt ned i bassin med noget meget, meget tungt om benene. Og lad os da lige nyde debutantens Posbæks mål igen. Der er ingen tvivl om, at den godt kan slå på tjekkisk debutbajer hos FC København i aften. Det er et fremragende mål. Fortsat her, hvor der mangler et kvarter af første halvleg. Det er en kav. Han ser Lars Højer. Og så fører FC København med 1-0. Et herligt mål af Lars Højer. Og faktisk lopper bolden over målmand Kim Rodersen. 1-0 til FC København. Den slags er lige med Lars Højer Nielsen. 10 minutter spil og et af årets flotteste mål i parken, og FC København på 1-0.